Velkommen indenfor her i Julibet Expert TV-studiet. Det er tid til ugens fidus. Vi kigger lidt på kryds og tværs af Liga her inden landsholdspausen og finder et par og har fundet et par gode spil til jer derude. Skal du have lov at lægge for, Mikkel? Hvor skal du hen? Til hold. Jeg tror, at Chelsea, selvom de har været så dårlige på det seneste, og Conte nok har råbt og skrevet af dem til træning. Han så i hvert fald sur ud, efter de har tabt den seneste kamp til Arsenal. Så jeg tror, at Chelsea kommer til at vinde den her kamp over et hold, som har tabt stort i de sidste kampe, når de har spillet mod gode hold. Jeg krydrer den med, at Eden Hazard kommer til at score, fordi hold i de sidste par kampe også har begået straffespark. Hazard, han tager dem og har det godt med hold normalt. Så Chelsea sejrer, Eden Hazard scorer. Sådan en lille kombination der. Jeg hopper, eller bliver også i England. Jeg tager bare en tur til Manchester. Manchester United møder Stoke her i weekenden. Et Stoke-hold, som lukker rigtig, rigtig mange mål. Blandt andet 4-0 tabte de jo til Tottenham, et United-hold, som er kommet i gang i målscoring. Vi så den store sejr over Leicester. Og jeg er ret sikker på, at de også vil udnytte et svagt forsvar, et svagt målmand hos Stoke. Jeg skal have hjemmeholdet til at score over 2,5 mål. Yes, vi bliver i England, eller rettere sagt, vi tager til Wales. Ikke et odds, der er fantastisk højt, men til gengæld, som vi regner med, er rimelig sikkert. Det bedst kørende hold, bedst spillende hold i England i øjeblikket er Liverpool. 4 sejre på stribe, oven i købet nu mod et Swansea-mandskab, hvor træneren hænger i en tynd tråd, og hvor det ikke går specielt fantastisk. Godt nok så tabte de sidste, de var i Wales, men det er en helt anden historie. I den her sæson, der kan vi se, at Liverpool har scoret mindst 2 mål i deres seneste 4 kampe. Omvendt, der har Swansea lukket mindst 2 mål ind i deres seneste 5. Det bliver sikkert en Liverpool-sejr, det er ikke det, jeg spiller på, og så når det bliver en Liverpool-sejr, så bliver det Swansea nederlag, og dermed også en trænerfyring. Det har Mikkel lært mig. Jeg tror på, at Liverpool kommer på tavlen mindst 2 gange. Sådan er vurderingen her for os. 3 kampe fra den engelske Premier League er fiduserne fra os.